én kommentator, som i én kommentar opsummerer meget den kritik, der har været rettet mod dig. Og det er Altingets Erik Holstein, der siger om dig, at du på næsten alle politikområder har indtaget alle tænkelige standpunkter. Og som jeg er helt sikker på, at du er bevidst om, så har han for nylig skrevet en artikel med overskriften "Lykke er i særklasse som politisk kameleon". Og du skal lige se den opsummering, vi har lavet her på baggrund af Holsteins artikel. Ja, Holstein, han skriver, i 2015 gjorde du, altså Lars Løkke, Inger Støjberg til udlændingeminister og var som statsminister ansvarlig for over 100 stramninger af udlændingepolitikken, heriblandt smykkelov, burkaforbud og obligatoriske håndtryk. I 2022 lagde Moderaternes Løkke afstand til netop burkaforbud, håndtryk og smykkelov. I 2010 blev Eva Kjer Hansen banket på plads af Løkke, da hun foreslog at ændre på efterlønnen. I den efterfølgende nytårstale varslede Løkke en tilbagetrækningsreform og dermed et opgør med netop efterlønnen. I 2015 gik Løkke til valg på nulvækst i den offentlige sektor. 4 år senere gik han til valg på et velfærdsløft på 69 milliarder. I 2006 var Løkke arkitekten bag en historisk centralisering med indførelsen af kommunalreformen. I 2015 gik det så modsatte vej, og Løkkes regering stod bag udflytning af statslige arbejdspladser. Og så skriver Holstein, Lars Løkke Rasmussen er blokpolitikkens mand, både som topminister under Fogh og som statsminister, noget han nu som formand for Moderaterne vil gøre op med. Det var en lang svada.